Vi kender nok alle sammen en paraply, som kan beskytte en fra regnen. Men kender vi en slags paraply, som på en måde gør det modsatte og beskytter en fra solen? Det gør vi. Det er en parasol, men lidt ligesom stationære computere, så er de sådan lidt tunge og klodset, og de dumper flyt rundt på. Så i den her video, der skal vi lave en form for mega praktisk, multifunktionel parasol eller paraply, som man kan tage på ryggen, sådan så skyggen hele tiden følger efter en, hvor man går. Og ikke nok med det, så bliver en stor del af skyggen dannet af en solcelle, der på samme tid genererer strøm til et batteri. Derfra vil vi nemlig kunne forbinde for eksempel et lille køleskab, sådan så vi kan få kolde drikkevarer. Så skal jeg også montere en blæser, sådan så hvis man har det for varmt, så kan man få blæst luft lige ind i ansigtet. En elektrisk luftpump til ens luftmadras. Højtaler, sådan så man kan høre musik. Og så fungerer hele systemet selvfølgelig også som en kæmpe powerbank med solceller. Sådan så ens mobil, den skal man aldrig nogensinde være bekymret for at løbe tør, fordi det gør den ikke. Fordi man har selvfølgelig også indbygget oplader. Og hvis man nu er lidt risikotypen, og tør at gå ud af paraply og ud i solen, så må man selvfølgelig ikke glemme solcremen. Og derfor så skal vi lave en mega smart solcremesdispenser, sådan at man bare kan trykke på en knap, og så kommer det solcreme ud. Mega smart. Så hvorfor skal jeg lave den her multifunktionelle paraply, spørger måske. Og det spørgsmål bliver jeg sådan lidt irriteret over. Altså det er sgu da fucking åbenlyst, hvor genial og fuldstændig smart det er. For eksempel at tage med på stranden, eller hvis man skal ud og på vandretur. Så den er voldsmart. En af grundene til, at jeg også laver den, det er fordi, jeg skal bruge den i Aalborg den 2. juni til verdens vildeste brobygger, hvor jeg skal være reporter. Og der skal jeg altså rende rundt noget af tiden med den her paraply på, imens jeg stiller folk spørgsmål og rapporterer derfra. Og hvis nogen af jer ikke ved, hvad verdens vildeste brobygger er, så er det sådan et stort event, der bliver holdt i år her i Aalborg. Og der skal tre hold bygge tre forskellige broer på kun 7 timer. Og så skal jeg da også lige have den her paraply med, sådan så jeg kan give dem sodavand, og jeg kan give dem solcreme på fra solcremesdispenseren. Og hvis de overopheder, så kan de få lidt kold luft lige i ansigtet og altså nogle ting. Så det er også en af grundene til, at vi laver den og skal egentlig bare komme i gang med det allerførste. Og det er selve designprocessen, som jeg har lavet på computeren og i mit hoved, sådan nogenlunde. Fordi jeg vil gerne have, at man skal kunne tage den her paraply, eller i princippet, så er det jo faktisk en parasol, fordi den skygger for solen. Men jeg vil gerne have, at man skal kunne tage den på ryggen, og så skal man også kunne stille den ned som en parasol. Og der er jeg udviklet sådan, jeg synes selv, sådan en ok smart design til, at man kan gøre det. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at bygge noget af det allerførste. Sådan der. Easy peasy. Den er lidt tung, men den sidder faktisk ok godt. Klemmer godt nok ret meget rundt om skulderen her. Så det er godt, at ens arme begynder at summe lidt efter lidt tid. Men jeg tænker måske også godt, at man kunne lave en et eller andet reb eller andet mærkeligt, der går rundt om livet her. Sådan så den lige bliver holdt lidt op. Fordi hvis man går i lang tid med den, så bliver det ret hårdt, tror jeg.
Apropos hårdt, så var køleskabet ikke sådan super hårdt at montere. Og det samme med solcelleinverteren, luftpumpen, blæseren og forstærkeren til højttaleren. Men solcremesdispenseren derimod viste sig at være en lidt større udfordring sammenlignet med det andet. Der skulle jeg nemlig først måle en del design og 3D-printe det, som skulle holde på solcremen, en knap og den her lille motor på samme tid. Bor et hul i en 8 mm stålplade, som var til overs fra Blender-projektet, der sammenlignet med det her projekt nok sådan cirka var 100 gange mere omfattende og krævende. Så hvis I ikke allerede har set de to videoer, kan jeg klart anbefale at se dem efter den her video. Det vil være kort lige herop, men hullet det blev boret, og så skulle den udborede del lige først slibes og selv blive boret i. Den skulle nemlig have to huller, et til motoraksen og et andet til at jeg kunne lave gevind i, for at skrue en bold derned, der klemte fast om motoraksen, så det ikke gik nogen som helst steder. Så skulle bolden også lige trimmes og få sat en lille rille i sig, sådan så man kunne løsne den ved hjælp af en ligekædet skruetrækker. Som det sidste, så galt det egentlig bare om at fastgøre og montere både solcremen, knappen og motoren på den 3D-printede holder, lave elektronikdelen og prøve den fuldautomatiske solcremesdispenser for allerførste gang. Okay, jeg prøver den lige. Kæft, man. Kæft. Oh my god, man. Åh, hvor er det smart. Det fungerer sgu da fucking godt, mand. Sådan, så er solcremesdispenseren done. Nu mangler jeg egentlig bare at lige lave det allersidste elektronik. Nej, jeg er stort set færdig. Lige koblet solcremesdispenseren til. Og så skal jeg også lige få lavet noget sådan, så noget af vægten fra den her multifunktionelle paraply kommer ned på mine hofter. Fordi lige nu der er det strammer den sygt meget rundt om skuldrene. Og når jeg har gjort det, jamen så er den multifunktionelle paraply fuldstændig færdig og klar til, at vi skal teste den. Den er lidt tung, og vi bliver også nødt til at skille den ad for at kunne tage den ind i bilen, fordi det allerførste, vi skal, det er nemlig op til Aalborg, til verdens vildeste brobygger-eventet, og afprøve den der. Og så skal vi også ud på en strand. Det er totalt oplagt. Vi skal ud på en strand i den her video, og teste den der også. Men allerførst, så skal vi altså op til Aalborg nu her. Ja. Så jeg pakkede bilen og kørte derop. Jeg havde en del naver på, ikke fordi jeg var bekymret for, om paraplyen vil virke eller ej, men fordi det var første gang, jeg skulle prøve at være medvært og reporter, så mit hoved var ikke super optaget på at få filmet så meget derop, hvilket egentlig heller ikke var det store problem. Planen var nemlig, at jeg på et tidspunkt i løbet af dagen skulle tage paraplyen på og afprøve den alt imens jeg rapporterede, og det selvfølgelig også blev filmet af kameraholdet. Så tiden kom til, at jeg skulle tage den på ryggen. Jeg stod og stenede max lige indtil jeg fik signalet om, at jeg kunne gå i gang, begyndte at stille brobyggerne spørgsmål, og lige inden jeg skulle til at teste paraplyen og spørge, om de for eksempel vil have en kold sodavand fra køleskabet, solcreme fra solcremesdispenseren eller luft for at køle deres ansigt ned, gad mikrofon ikke længere virke. Ja, mere beregning. Nå, så skal jeg altså tage det hele af. Okay. Så skal vi lige passe på her. Publikum kunne ikke høre mig på storskærmen, og vi blev nødt til at handle hurtigt. Vi troede, det kunne have noget at gøre med solcellen, der måske virkede lidt som en slags antenne og forstyrrede signalet fra mikrofonen. Hvilket selvfølgelig betød, at jeg blev nødt til at afbryde missionen og tage paraplyen af. Til gengæld, så gik resten af dagen virkelig godt. Brobyggerne byggede gælden. Jeg kom og stillede dem flere spørgsmål. Der blev fundet en vinderbro. Vi smuttede i byen. Jeg nåede ikke at finde et hotel i tide, så jeg fandt en sofa klokken 6 om morgenen i en fremmeds lejlighed. Sov, kørte hjem, redigerede en del, fløj den 13. juli til Mallorca med familien, blev forkølet, kom hjem den 20. og begyndte at udvikle på et hemmeligt projekt. Lige indtil jeg igen pakkede bilen for at køre hen på Gammelbro campingplads sammen med min far, som lige var kameramand for en dag, for at teste paraplyen i dens naturlige habitat, nemlig en strand. Okay, nu her så er vi ankommet, og så skal den egentlig bare samles og ned på stranden. Optur, okay, jeg skal have den på på en eller anden måde. Sådan, så er vi på vej. Lad os komme derned af. Ej, den er tung, mand. Og så spørge på vejen, om nogen mangler noget solcreme. Har I brug for noget solcreme? Do you need some suncream? Nej, tak. Hallo, I har ikke brug for noget solcreme, vel? Nej. Nej, okay. De så lidt forvirret ud. Ja, folk er generet, når vi står og filmer her. Jeg tror også virkelig, de tænker, altså, hvad i alverden er det her?
Vi kan gøre rigtig meget. Altså hvis du vil have lidt solcreme, så kan solcremesdispenseren klare det. Og man kan også snuppe en kold sodavand fra køleskabet. Ja, okay. Og hvis man har det lidt for varmt, så kan man faktisk også... Hvor er blæseren henne? Kan du se en blæser et sted? Ja. Er det den? Kan du give den til mig? Man kan give den til dig. Ja, det er sådan en klemme. Hvis du har lidt for varmt, ja, kan du få lidt dejlig kold luft lige i ansigtet. Vi skal ned på stranden nu her. Ja, er det sådan en ekstra service, I vil gå rundt og yde? Jamen, det vil vi nemlig, ja. Halløj! I har tilfældigvis ikke brug for lidt solcreme, vel? Nej. I vil heller ikke have en cola. Jeg har et køleskab her med kold sodavand. Ja, altså I må godt tage en cola, hvis det er. Nej, det vil I ikke. I vil ikke have en gratis cola? Nej, tak. Nå, okay. Jeg forstår ikke helt, hvorfor folk ikke vil have en gratis cola. Jeg er fra køleskabet her. De vil gerne have en gratis cola. Du kunne tilfældigvis heller ikke bruge lidt solcreme nu her, vel? Jeg er fra solcremesdispenseren. Hvorfor har du rundt med det der oven på hovedet der? Det er sådan en multifunktionel paraply. Okay, det er sustainability, så det vil noget. Ja. Ja. Ja, man kan også stille den ned som en parasol, og faktisk, ja, vi har også taget en luftmadras med. Ja. Så den kan vi pumpe op, og så gå ud og bade. Ja, det er smart. Og man kan også høre musik. Altså, ja, det, man glemmer lidt, hvor mange features den har. En af ulemperne, det er bare, at den er virkelig tung. Ja, det er rigtigt. Du vil ikke have lidt solcreme? Nej, tak. Ikke solcreme. Nej, vil du have noget solcreme på armen? I skal næsten prøve det, den er lidt sjov. Okay, wow. Ja, det er ret smart. Ja, det var sgu da flot udviklet, det der. Ja, jo, tak. Ja, nu havde jeg solcreme, men det var så... Ja, okay. Ja, man kan altid bruge det mere. Og kunne jeg bruge en cola? Skal du have en cola? Ja. Skal helt være så, drenge? Wow. Tak for det. Det var så lidt. Sådan. Så var det nogen, der tog imod gratis cola. Skal vi hoppe ned på stranden? Kunne du godt bruge noget solcreme? Ja, tak. Ja, det er fra sådan en smart solcremesdispens. Jeg ved ikke, om du kender det, men det kan være virkelig irriterende selv at, du ved, trykke ned på den her knap. Sådan, hvis du trykker på den her knap, så kommer det ud automatisk. Det går nok smart. Så skal vi ramme din arm. Ja. Vi har en cola. Ja, tak. Ja. I kan bare tage en cola i køleskabet her. Sådan der, ja. Tak. Fedt, det var så lidt. Ja. Du tager solvand, Emil. Nå, er det Coca-Cola? Det var du heldig. Det er godt, og ja, det er godt, det er godt. Jeg tror også, jeg skal stille den ned, den bliver virkelig tung for skuldrene. Kender I, jeg har en hest? Nej, men prøv at spille. Det er verdens bedste sang. Kender I godt den? Den er virkelig god. Ja, det virker. Jeg tror, vi skal pumpe luftmadrassen op nu, og så ud på tømmerflod. Se, det er fralandsvind, så jeg behøver sikkert gøre noget, jeg kan bare slappe af nu. Man ligger faktisk udmærket i dem. Det kan godt være, jeg hjælper den lidt. Er det nogen, der skriger, eller er det... Jeg tror seriøst, at det er et lille hul i den. No. Fuck. Sådan. Så er vi oppe. Sådan er, så går den ikke nogen steder, tror jeg. Ej, man kan ikke bunde her, det er godt. Men nu håber jeg ikke, at det er en brandmand lige der, fordi så ryger jeg hovedet lige ned i den. Det var lige før, jeg stoppede der. Au, min mave. Det var en brandmand, det der. Og så når man ikke har dykkerbriller på, så fortsætter man at blive ramt i øjet. Au, for fanden i vandet. Ja, så. Og det sank bare til bunds. Og jeg har ikke dykkerbriller på.
Så når man kigger i vandet, så er det totalt sløret. Det eneste jeg kunne se, det var sådan en lille bitte sort klat, der kunne ligne, at det måske var min GoPro. Og så dykkede jeg ned, og så fandt jeg ud af, at det var det heldigvis. Nu er jeg kommet hjem fra Gammelbro campingplads og kan anbefale dig at se den her video, hvis du ikke allerede har gjort det. Den video, hvor jeg er ude på en tømmerflod i 3 dage uden mad. Og apropos uden, så husk, at man kan altså heller ikke leve uden tøj. Og derfor så kan I skaffe mit merch via linket lige ned i beskrivelsen. Og som det allersidste, så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Husk at abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det, og give den her video et stort fedt like. Og selvfølgelig også tak til mine trofaste medlemmer. I må have det dejligt. Møller!